Hej, jeg er Martin fra Racing Construction, og jeg vil lige forklare jer lidt om JCB's nye tiltrotator Raptor, der er udviklet specifikt til hydradikken. Det kan godt være, at det bliver lidt en lang video, for der er mange fede ting, den kan. JCB har valgt at placere tiltcylinderne på bagsiden af tiltet, og det gør, at den ikke er lige så bred i byggebredde. Den kan tilte 45 grader til hver side, ganske normalt. Denne her den er udstyret med en klo på, som er aftagelig. Og det er så simpelt. Vi har en nøgle med til at kunne låse den op med. Og det gøres herude foran den. Man låser op, og ved hjælp af armen lægger man sin klo af. Koblingerne, olie til kloen, kobler af automatisk. På undersiden af rotoren har vi et dobbeltvirkende udtag, og vi har en fri retur til forskellige redskaber. Hvis det kræver en fri retur, så er den ført med ned. Hvis Raptoren ikke er monteret med klo på, så er det en mulighed, at vi har 2 dobbeltvirkende udtag hernede. Og stadigvæk. Den løsning, vi har valgt at tage hjem her, den er fastmonteret. Den kan også fås som en sandwichopbygning eller aftagelig tiltrotator. Raptoren kan fås, hvor det er til et S45 eller S50 skift, afhængig af hvad man ønsker. Raptoren er standard monteret med en tiltsensor og en rotationssensor. Det hjælper os i kabinen til, at vi kan for eksempel lave et krøjstop. Vi kan vælge et område, den skal kunne køre indeni, direkte fra skærmen i maskinen. Sammen med den nye tiltrotator er der udviklet nogle nye joystick i den. Det fede ved de her joystick er, at når vi får den, som den er spækket her, med et Raptor tiltrotator på, og de her advanced joystick, så får vi samtidig hjulstyring op i joysticket. Vi får faktisk 3 knapper, der er valgfri. Vi kan flytte alle vores funktioner over for højrepanelet af. Dem kan vi selv vælge, hvor skal være heroppe i dag. Vi har aksellås, vi har aktivering af joystick. Alt, hvad du skal bruge, er faktisk flyttet op i din joystick i dag. Og mulighed for selv at placere, hvor de skal være henne. I vores venstre joystick, der har vi vores aktivering af hydraulik. Vi har vores tilt eller rotation. Vi har vores udtag. Vi har nedenunder til min pegefinger, der har vi vores styretøj. Vi har 2 knapper nede ved ringefinger og lillefinger, som vi selv er herre over. Vi har en ude på venstre side af joysticket, som vi selv er herre over. Der kan vi lægge ind de funktioner, vi vil have. Samtidig har vi fået ført aksellås op i joysticket og horn. I vores højre joystick, der har vi aktivering af vores hjulstyring. Vi har vores knap til doserbladsfunktion. Vi har vores tilt eller rotation, tomgangsknap, rulle til sving af arm. Vi har 2 knapper nede ved lillefinger og ringefinger, som er valgfri betjente. Og igen en herude på højre side af joysticket, der er valgfri. I og med at vi kan flytte rundt på vores funktioner, så har vi lige pludselig også et must til, at vi kan se, hvordan funktionerne er. Så hver gang vi starter maskinen op, og vi aktiverer vores joystick, får vi dette billede frem og kan se, hvor vores funktioner er, så vi ikke er i tvivl. Vi har mulighed for at lave 5 profiler, det vil sige 5 forskellige førere, der har hver deres måde joysticken er sat op på. Han skal bare vælge den korrekte profil, så kan han køre, som han plejer at gøre. Her kan vi gå ind, og vi kan se vores rotationssensor. Den kan vi lave stop på, så du for eksempel kun kan bevæge dig i 180 graders område. Vi kan gå over og lave nogle ramper på, hvor aggressive vores ruller er, både når vi starter vores funktion, og også når vi stopper den. Det er de 2, vi har her. Vi kan gå ind og lave hastigheder på henholdsvis rotation, tilt, AUX 2A, som vi har et billede her. Det er under vores tiltrotator, og AUX 1 kan vi også ændre vores flow på. Vi kan gå over og lave, hvor sensitiv vi vil have vores hjulstyring er. Det fungerer op til 14 km i timen, når vi kører med vores hjulstyring. Maskinen her er originalt monteret med bremseudtag, enkeltvirkende udtag, dobbeltvirkende udtag, en fri retur og hængerstik. Kommer fra fabrikken, så den er klar til at sætte en vogn efter sig. Maskinen er samtidig kendt for at have alt det tunge i undervognen. Motor, drivlinje, alt hvad vi har det tunge, vi kan føre ned i undervognen, det er gjort på denne her, for at få stabilitet.
Samtidig giver det et helt unikt udsyn fra kabinen af. Vi kan sidde i kabinen og se ud til hver en skærm rundt på maskinen. Den har et udsving på omkring 13 cm, så den er perfekt til bymiljøer, denne her. Det var bare et lille udpluk af, hvad Hydra-Diggen kan, og især med Raptor og de nye joystick. Er du interesseret i at se mere om det her, så kig forbi Åben Vej i Ringsted den 6. og 7. marts. Der vil den være synlig og til at køre med.